Det er del med et godt stykke tid siden, jeg har lavet en video sidst. Og jeg har simpelthen ikke haft tid. Men jeg har gået og rodet med det herinde. Det er fiskrum her. Og jeg har fået sat væg op. Med en sort. Hunget lidt hjulholder og stangholder op. Dem skal jeg lave 2 sæt mere af. Så fik jeg lavet det her arbejdsbord til noget med at skifte kroge og så videre. Hunget lidt ting op, lidt hylder og så videre. Der er kaos på nu. Så har jeg fået sat det her skuffedej op til alle grejkasserne. For at lave et tilsvarende lidt længere op. Så er der plads til alle kasserne der. Det bliver herrefedt. Så ned i den bagerste ende, der er hunget tasker. Der er lidt net. Og så er alle kajakkerne, de skal sådan set. I kan se her. Vi har sådan nogle stålerør der. Og der er ved at lave sådan nogle beslag. Eller få tegne sådan et beslag med sådan en mæbarm, man kan vippe ned. Og så er planen sådan set, at kajakkerne, de skal ligge på dem. Op langs vejen. Så regner med at have 3 kajakker til at hænge herinde. Det er rimelig fedt. Hvad er det mere sket? Jamen, så har jeg også trukket noget strøm. Strøm skal jeg til herude. Jeg fandt ud af, at der kun var en stikkontakt. I 150 grader med en halv. Så der skulle lige kontakter op også. Så har jeg trukket noget luft også. Udvendigt. Malet også. Der regner jeg ikke med at have noget til at hænge. Det er i hvert fald ikke planen. Planen er, at jeg har sådan et projekt, og så skal jeg sådan lade til at hænge, så man kan se noget fodboldkamp og hygge sig og sådan noget. Men kajakkerne, de er lige opbevaret herude, og skal op og hænge på den væg herinde. Den bagerste del af vægen her, der har jeg ikke gjort noget endnu. Det er simpelthen fordi, jeg kommer til at se, det her kryds, der sidder her. Jeg vil gerne have dækket det af, så jeg skal lige lave et skelet rundt langs her, til at sætte de plader på. Sådan jeg får skjult det der kryds. Så men ellers så kommer plader på hernede, og så køber jeg de der, værktøjstavler. Jeg bliver helt inde med, dem bliver fyldt med dem, og så kommer til at hænge det grej, jeg ikke har pakket op i nu, det kommer til at hænge derpå. Jo, så fandt jeg også lige ud af noget andet. De der skide skurkasser fra IKEA. Redningsveste. Hue og handsker. Så et eller andet fornuftigt kan de blive brugt til. Jeg har faktisk også brugt den her nede i hjørnet hernede. Det er sådan nogle hvide nogen, vi har til ikke. Alt til kajakken. Railblazer. Stangholder. Og så videre. Ja, så er der mit dejlige silkebensbord, der er kommet på hjul. Så jeg kan flytte rundt med, hvor jeg nu gerne vil stå. Eller sidde hen. Og få en øl. Eller sådan noget. Så hvis jeg lægger mærke til det hul der. Fin hul. Det er til fjernsyn. Smækker jeg lige fjernsyn ind, så kan man sidde her og få en øl, og lige sidde og snakke om løs og fast, og næste fisketur eller et eller andet. Så det bliver sådan en lille hyggehjørne. Jeg havde faktisk også tænkt på at få en sofa ud, men så river om sig. Men som jeg også kan se, så er der ingen loft på endnu. Så det skal jeg også lave. Så det er noget med noget spær, der går over. Bum, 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 bum. Og isolering, Trolltex og spots, men det bliver nok ikke i år. Ovenpå har jeg faktisk også tænkt på, når loftet er kommet på, og sådan noget, så får plader, og så udnytte det over ovenpå os, som sådan en rigtig lille. Det kunne altså være sådan en hyggested med sofa og sådan noget, man lige kan gå op. Der er mange idéer.